Den næste store udvikling, vi får her, er formentlig Valdemar Atterdag, der kommer og genrejser riget og udbygger borgen til den fæstning, I ser i dag. Man ser faktisk ikke ret meget af hverken Valdemar den Stores eller Valdemar Sejers fæstning, når man går rundt herude i dag. Det hele det er altså Valdemar Atterdag. Og det er også Valdemar Atterdag, som vi tilskriver de voldgrave, som er omkring borgen, og de voldgrave, som man i forbindelse med etableringen af Danmarks Borgcenter ønsker at reetablere. Så borgen igen kan få lov til at spejle sig i de brede voldgrave, som har omgivet borgen. De steder, hvor voldgravene de er reguleret og gravet, der er de op imod 30 meter brede. Og altså, Vordingborgs voldgrave er omkring 850 meter lange. De omkranser en tilsvarende lang ringmur, og det gør, at inden for Valdemar Atterdags store ringmur, der har man knap 4 hektar befæstet areal, og dermed så bliver det Danmarks største kongeborg. Den er større end Hammershus. Regner man bybefæstningen med nede vest for bykirken, der løber der en grav, som har omgivet stort set hele byen. Og hvis man beregner det areal med, som det befæstede areal sammen med borgen, så har vi altså her en by og en borg sammen med et befæstet areal på 8 hektar. Altså 80.000 kvadratmeter. Og så er den næsten dobbelt så stor som Hammershus. Så det er en seriøs stor fæstning, vi har med at gøre her. Og hvorfor så det? Ja, det hele det handler om Østersøen, det handler om politik og det handler om handel. Vordingborg er knudepunktet for Østersøens, for den danske Østersøpolitik gennem hele middelalderen. Og det fortsætter altså også op i 13, 14 og 1500-tallet. Det er her, man oftest mødes med de hanseatiske delegerede. Det er også her omkring, man modtager pavelige udsendinger osv. osv. Det er et vigtigt sted for dansk udenrigspolitik. Jeg skal vende tilbage til, når vi kommer ned der. Her hen mod syd, der lå den første bebyggelse. Den bebyggelse fra midten af 1000-tallet, den lå henne mod syd, hvor også senere den første borg, som er en borg med store jordvolde omkring og tre omkringliggende tørre voldgrave, som befinder sig under jer, hvor I står nu. Og så udbygges borgen senere til teglstensfæstningen. Det eneste, der faktisk er bevaret af den, det er hele den søndre ringmur, som I ser dernede nu. Det er det eneste, der er tilbage af den første teglstensborg her på Vordingborg. Og det, som I ser som hovedborgen i dag, mange vil måske have hørt og fået fortalt, at det skulle være Valdemar Sejers borg. Det passer ikke. Den hovedborg, vi ser i dag, er Valdemar Atterdags hovedborg. Han udbygger hovedborgen væsentligt der i midten af 1300-tallet. Og gør, at der faktisk ikke er ret meget tilbage af Valdemar, eller af den første teglstensborg, som vi har liggende nede mod syd. Men vi tager gravemaskinen, og så graver vi forsigtigt de øverste lag af, som er vokset til inden for de sidste par hundrede år, indtil vi når ned til de meget karakteristiske ferskvandslag, som repræsenterer voldgraven, som er anlagt i midten af 1300-tallet. Det er meget let genkendeligt, så vi ved, vi er ret sikre hver eneste gang, vi når ned til det. Og vi kan sige stop til gravemaskinen, for nu begynder alle fundene at vælte op. Det ligger cirka omkring kode 0, det her lag. Og det betyder, at der er masser af vand omkring, og at trægenstanden, lædergenstanden og så er også metalgenstanden på grund af det syrebaseforholdet hernede, har det rigtig godt, så vi finder utrolig mange træting. Skåle, vi finder træværktøjer, vi finder dele af møbler, vi finder knivskæfter, vi finder hugspåner, vi finder dele af bygningstømmer, vi finder stort set alt, hvad der må have været på sådan en borg af træting igennem middelalderen. Her i Dyringen, noget som har overrasket os meget, det var, da vi kom ned under det her meget karakteristiske voldgravslag, som på det her sted har været cirka 20 cm tykt. Der dukkede der pludselig anlæg op nedenunder. Og med anlæg, der mener jeg, konstruktioner, som er lavet af mennesker i middelalderen. Vi fandt en række lange grøfter. De er cirka 20-22 meter lange, og så er de en halvanden meter brede. Så har de ristlet i bunden.
Og så er de gravet ned til cirka kode minus 30-40, så der har altid stået vand i bunden af de her anlæg. Hvad de har været brugt til, det er vi ikke sikre på endnu. Men det, som er særligt interessant her, det er jo, at vi kan se, at dyringen må have været tør længe før man putter vand i voldgravene i midten af 1300-tallet. Hen over de her kanaler, eller de her grøfter, kanaler, eller hvad man nu skal kalde det, der var der et stort kulturlag, 100 meter i diameter, eller sådan noget. Det var kæmpestort. Vi har faktisk haft det over stort set hele fladen herude, som indeholdt en masse keramik fra 1100-tallet, en masse keramik fra 1200-tallet, og en smule keramik, der rækker op en gang i midten af 1300-tallet. Så lige nu, der er vores tolkning af, hvordan det har set ud hernede i Dyringen, at man faktisk helt ind til midten af 1300-tallet, da man fylder vand i voldgravene rundt om den nye borg, som Valdemar Atterdag han bygger, der har der været så tørt, at man har kunnet køre rundt med vogne, man har kunnet gå rundt derude. Og som jeg sagde, så kan ledningsflåden altså ikke have samlet sig herinde, som man altid har troet. Interessant er det også med, i forhold til det med ledningsflåden, det er, hvis man nærlæser Saxo, som jo er en af hovedkilderne til Valdemarstiden, så er det faktisk ikke ved Vordingborg, at ledningsflåden den samles. Når man nærlæser den, så skriver han altid, at de samles ved Masnedø. Så det er slet ikke herinde. Det er et forsøg på at lade ledningsflåden ligge tættere på borgen fra historikernes side, end det i virkeligheden er tilfældet. Det skal også retfærdigvis siges, at hver eneste gang Valdemar han kommer hjem fra krigstogt, så tager han til Vordingborg. Så ledningsflåden den samles ude ved Masnedø, mens kongen kommer hjem til Vordingborg, og formentlig fordi han jo bor oppe på borgen herinde bagved os. Eller resterne af det tårn, som I står på, eller nogen står på derovre, det er det sydvestre hjørnetårn i Valdemar Atterdags Forborg. Og det er det tårn, som vi har fundet rester af liggende ude i voldgraven. Om det så skal vi gå ned, så kan vi måske lige snige os hen og kigge. De af jer, som ikke er bange for at få alt for beskidte sko, så kan I lige komme ind og kigge. Tårnet gemmer vi lige et øjeblik, fordi noget af det, vi har fået frem her de sidste par dage, og som er meget, meget spændende, det er faktisk en af de dæmninger, som er gået på tværs af voldgraven, som er anlagt i forbindelse med udbygningen af borgen der i midten af 1300-tallet. Den er svær at se, men hvis I kigger helt over ved lygtepælen på den modsatte side, der står der to landmålerstokke med cirka 12 meters mellemrum. Det der, det er bredden på den middelalderlige dæmning. Og hvis I så trækker linjen ud herfra over mod jer selv, så kan I se ude i fladen på poengen, at der står en række malerpinde stukket ned i jorden. De pinde, de markerer nordsiden af den middelalderlige dæmning. Pindene de sidder, hvor der sidder en række egestolper banket ned på nordsiden. Vi har allerede nu både dendrobaseret de her egepæle, som er hamret ned, og de siger nemlig, at de her pæle, som er sat ned, de er fældet og sat ned i sommeren 1358-59. Og de af jer, der kan huske, hvad jeg sagde lige før, som handlede om den første hansaliske krig, jamen så starter den jo først i 1362, og det vil sige, da Valdemar Atterdag begynder at bygge sin nye voldgrav rundt om sin nye kongeborg, jamen der er den hansaliske krig overhovedet ikke gået i gang endnu. Så de penge, han får som løsesum fra hansagen, de 170.000 mark lykkens støl, det kan godt være, at de er brugt her på Vordingborg, men det er ikke dem, som sætter byggeriet i gang, for det er i gang allerede flere år forinden. Man vil læse, som jeg sagde før, i alle historiebøger, at Vordingborg sandsynligvis er anlagt som resultat af afslutningen på den første hansaliske krig. Det har vi nu bevist, at det kan ikke passe, for der er byggerier allerede i 58-59. Så det er noget af det, vi var meget overrasket over. Og nu begynder vi jo også at kunne få en idé om, hvordan bygger man sådan en borg. Godstårnet, bjælkerne i godstårnet, de er sat ind i 1364, mens dæmningen herude den er lavet i 1358-59. Og med de andre egepæle, vi hiver op rundt omkring i voldgraven, så begynder vi at kunne tegne et billede af, hvor lang tid det tager
at bygge så stor en fæstning, som Vordingborg bliver til der i slutningen af 1300-tallet. Ud fra sådan et halvtæt har måske bemærket, at vi for et par uger siden havde en masse vandret liggende tømmer liggende herhen mellem de lodretstående pæle. Det er nu taget op og gemt, og så har vi gravet flere fri omkring de her lodretstående pæle. Lige så godt udløse spændingen med det samme, at de her e-pæle, de er også blevet dendronateret, og de er sat ned i sommeren 1189. Og det vil sige, det er efter Valdemar den Store, han er død, og det er før Valdemar Sejr, han bliver konge, for han bliver først konge i 1201. Og Valdemar den Store, han dør i 1181, så det er altså under Knud den 6., at de her stolper, de er sat ned. Og så var det, at vi begyndte at gruble meget over, hvad er det, der er sket. Konstruktionen er formentlig en bro, der er gået fra strandingen. I skal lige tænke, ja, havnevejstenen, den er ikke opført endnu. Det bliver den først i midten af 1300-tallet. Så har vi nordet, vi har strandingen, og så har vi altså en bro, som peger i den retning. Den peger op imod borgen, ind på den ind og det område, som har ligget, hvor nu i dag den vestre forborg, den er. Så begyndte vi at tumle og kigge lidt på, hvordan var vores dateringer af den ældste teglstensborg egentlig. Hvis man er meget kritisk over for vores egne resultater, jamen så har vi faktisk ikke nogen noget godt argument for, at det skulle være Valdemar Sejr, der byggede den første teglstensborg. Det vi kan konkludere på baggrund af undersøgelserne inde på borgen, det er i hvert fald omkring 1200, der må den være opført. Fordi man altid tilskriver de tre Valdemar, hvor de går, Valdemar Sejr, Valdemar den Store, Valdemar Sejr og Valdemar Alderik, jamen så har man bare helt naturligt tilskrevet den her første teglstensfase og anden fase, hvor din borg Valdemar Sejr. Men det kunne lige så godt være Knud den 6., som opfører den første teglstensborg her i Vordingborg, for nu har vi faktisk et bevis for, at der bliver bygget noget herude i 1189. Så hvorfor kunne det ikke være Knud, som også bygger den første teglstensborg? På det her tidspunkt i anden halvdel af 1100-tallet, jamen der er der masser af teglsten, masser af vores kirker opført i den her periode. Der står store kirker i Ringsted og Sorø, så hvorfor kunne Knud ikke også have bygget et teglsten her? Vi har fundet en bro mere, og hen ved gravmaskinen, hen mod os, ja, der er der faktisk resterne af en bro mere. Broen den er bygget af bøgetræ, og vi har mindst fem par nedrammede stolper med 3,40 meter imellem. Og på et af parrene, der sidder der faktisk stadigvæk in situ på sin plads noget af det tværgående tømmer bevaret. Der sidder simpelthen en tap op i hver stolpe, og på tværs der sidder der simpelthen en bjælke med nogle bladninger til den videre konstruktion, som er siddet op. Det er noget, vi begynder at grave frem her i næste uge. Det er meget spændende. Og heldigt er det også, at man faktisk også kan lave genbrugskronologiske analyser af bøgetræ. Og vi har bark bevaret på de pæle derovre. Så vi skal nok få en rigtig god datering af den bro også. Og det vi så også får, det er, at vi begynder at få et billede af, at der altid har været en overgang her op til borgen. For broen derhenne, den er nemlig overlejret, ligesom broen her, af alt det ferskvandsgytje, det er de lag, som er aflejret efter, at man har fyldt vand i voldgraven her i midten af 1300-tallet. Så vi er også ret sikre på, at den bro, vi har fundet nu, den er ældre end midten af 1300-tallet. Spørgsmålet er så, hvor gammel den er. Den kan være fra midten af 1000-tallet og høre til den første bebyggelse, vi har heroppe. Den kan også være lidt yngre, men den er i hvert fald ældre end midten af 1300-tallet, så det bliver rigtig spændende at få den med. Men den her bro, jeg forstår ikke helt, hvad den er gået fra, når nu og der ikke har været.